Servant er din lokale partner inden for vedligeholdelse af kritisk infrastruktur og en førende aktør i hele Skandinavien. Servant er bygget op omkring 3 fundamentale elementer. To serve. Fordi vi sætter en ære i at levere uovertruffen service og altid gør en ekstra indsats for at hjælpe vores kunder bedst muligt. Og det gælder selvfølgelig hver eneste gang, du møder os. Water and wastewater. Fordi vi er specialister i at sikre dine installationer mod fremtidige udfordringer med vand og spildevand, eller løse problemet, hvis det allerede er opstået. Entrepreneurship. Fordi vi er entreprenører helt ind til benet, og med vores ekspertise, innovative mindset og øje for detaljen, altid følger enhver opgave helt til dørs. Under det nye Servant Brand har vi samlet de virksomheder, som tidligere hørte under Recover, Industri og Kloakservice, så vi nu er i stand til at levere en bred vifte af tjenester inden for kritisk infrastruktur. Vi varetager alt fra rutinemæssig vedligeholdelse til store, komplekse infrastrukturprojekter. Og vores omfattende specialviden, digitale teknologier og lokale tilstedeværelse gør os til dit oplagte valg, når du skal have udført f.eks. slamsugning, tankrensning, industri- og højtryksspuling, tv-inspektion eller en af vores mange andre tjenester. Vi er Servant.